Ja, velkommen tilbage til næste afdeling. Nu vil jeg så sige lidt om det har jeg aldrig sagt, eller kommunikation i ægteskabet. Og der skal jeg sådan cirka være færdig til 12:30, fordi I skal have noget at spise. Hvis fællesskab mænds maver begynder at rumle, så kan jeg jo ikke sige noget alligevel. Så derfor vil jeg prøve at sige lidt om det, og så vil vi gemme spørgsmålene til sidst, efter sidste foredrag, så kan I samle op, ligesom I nu har lyst til det. Inden jeg går i gang, vil jeg lige gøre opmærksom på, at Agape har en hjemmeside, der hedder parvis.dk. Det er et nyt initiativ, og formålet med parvis.dk, det er simpelthen at kunne hjælpe alle par, som har vanskeligheder hjemme fra skærmen af. Der er rigtig mange af os, mig selv inklusiv, som jeg ikke bryder mig om, hvis jeg ikke har styr på mit ægteskab. Og derfor går det ofte flere år, før vi gør noget ved det. For mange år ofte. Men nu er det mulighed for at klikke sig ind på parvis.dk. Og for det første står der en hel del artikler, hvor I forhåbentlig kan genkende jer selv. For det andet, så er der mulighed for at skrive ind til en parrådgiver på parvis.dk. Og den havner så et sted og bliver så fordelt iblandt parrådgiver, der sidder rundt omkring. Og kan give et svar. Det er selvfølgelig på dansk jo. Det er det i hvert fald endnu, men det kan være, at vi har over tid for også færinger med. For det tredje, så har vi et tilbud om anonyme samtaler hver mandag fra kl. 19 til kl. 23. Og der kan man ringe på plus 45 28 90 83 29, det kan I se på hjemmesiden. Og den hjemmesiden er under opbygning, så det er ikke sådan, at nu er den, som den er. Formålet er at skabe en bevægelse. En bevægelse, der går i retning af, at vores løsningsmodel er at søge hjælp. Så vi er nu i gang med i Danmark at markere os igen og igen og igen, hver gang det handler om par, og så runder vi altid af med at skrive hilsen parvis.dk. Så parvis.dk. Ja. Se, kommunikation i vores ægteskab. Jeg tror nok, du hørte, hvad jeg sagde, men jeg er ikke sikker på, at du forstod, hvad jeg mente. Det er sådan en god læresætning. Og den tager faktisk sit udgangspunkt i, at når vi taler med hinanden, og der er konflikt, så er det sjældent, vi hører, hvad der bliver sagt. Men du hører det, som du tror, der bliver sagt. Altså et lille eksempel. Hvis du har en konflikt med din ægtefælle, og det har stået på et stykke tid, og så ægtefællen siger til dig, jeg elsker dig, så bliver du mistænksom. Gad nok vide, hvad hun nu er ude på. Eller hvis du kommer hjem med blomster, så tænker du, er der noget galt? Eller hvad det kan være. Altså hvis vi har en formodning om, hvis vi har en konflikt kørende med hinanden, så er det svært at høre, hvad det bliver sagt. Rigtig svært. Det betyder ikke, at så bliver jeg forvirret. Det betyder, at så danner jeg mine egne sætninger inde i mit eget hoved. Og de sætninger er så forskellige, så vi kunne tro, at det ikke passer. Et par, jeg havde til rådgivning, der skulle hun sige det til sin mand, hvad hun ønskede, og han hørte noget fuldstændig andet. Fuldstændig anden sætning. Så selv om at vi taler med hinanden og synes, vi kender hinanden rigtig godt, så skal I prøve at være opmærksom på, at det er ikke sikkert, at du hører det bliver sagt. Men du hører det, som der forventer, det bliver sagt. Og det er fordi, der er 4 elementer i enhver samtale. Og det ene element hedder ikoniske element, det vil sige, at jeg aflæser. Det er ligesom, når jeg kigger på et billede. Billedet sender et signal til mig. Hvis jeg hængte et billede op her, sådan lidt abstrakt, og i hver især fik lov til at gå hen og se på det billede og skrive en sætning i forhold til, hvad det billede sagde til dig, så vil jeg få rigtig, rigtig mange forskellige sætninger. Det er det samme billede, men det er fordi I er forskellige, og derfor ser I noget forskelligt. Sådan er det også i forhold til par. Jeg ser noget hos dig, men jeg ser det, fordi jeg selv er noget. Og det andet element, det kalder man det digitale element, det er det, hvor det kun er ordene alene. Altså ordene alene uden følelser. Hvad er det egentlig, jeg siger? Og det element kan være godt at bruge, når vi kommer til at skændes. Ved at sige, nu skal vi prøve at gentage det, som du siger til mig. Så nu siger jeg en sætning, og så skal du prøve at gentage, hvad du har hørt.
Det tredje element, det kalder man så det analoge. Det er kropssprog, det er stemmeføring. Og det fjerde element, det kalder man det ostensive. Det har ikke noget med lugter at gøre, eller ost. Det har noget at gøre med det element, man kalder typisk dig. Altså, I kender det fra, for eksempel, hvis nu jeg er søn af et rodehoved. Det er nok kun danske drenge, der er rodehoved, men lad os så sige, at der er en enkeltfæringsdreng, der er rodehoved, så er det, man typisk kan sige til sin ægtefælle, det er også typisk ham. Han roder altid på sit værelse. Det kalder man det ostensive element. Hvor stærkt er sådan et element, når vi kommunikerer? Det er så stærkt, så når jeg over tid har stemtet mit søn med et typisk dig, så bliver han, som jeg siger, han er, i stedet for at blive, som han virkelig er. Så de elementer er i gang hver gang, de 4 elementer hver gang vi kommunikerer, og derfor er det ofte, at vi ikke kan høre det, der bliver sagt, når der er konflikt på. Det kommer vi lidt tilbage til, når vi skal tale om krisen krasser. Se, jeg har lige fundet sådan en lille tegneserie, som jeg ikke kan læse deroppe. Jeg kan læse den her. Nå, du vil ikke tage skade at være hjemme en aften og snakke med mig. Om hvad der, siger han, skrækkeligt havbart. Hvad som helst, det er så sjældent, vi snakker sammen. Jeg forstår mig ikke længere på folk, siger han. Synes du ikke, vi skal male huset, siger hun. Det var ikke sådan før i tiden, men ikke vidt, det er så trist. Man lever ligesom mere sammen, og så bliver det så hurtigt beskidt igen. Jeg tror ikke, folk er så lykkelige i dag. Måske rosa farve ville være pænt. Ved du hvad der er galt? Det skal jeg sige dig. Nej, rosa går ikke. Måske heller violet. Ingen har respekt for andres meninger. Ingen hører efter. Grøn selvfølgelig. Men sådan snakker vi vel ikke sammen, gør vi? Jo. Det gør vi faktisk nogle gange. Vi forstår ikke det, der bliver sagt. Måske på en anden måde. Se, 5 elementer er der, når vi kommunikerer med hinanden. Og det vil jeg sådan lige sige lidt om. Det ene, det er den, vi kalder hilsen. Det er dags, det er farvel. Det er, når I går på arbejde, det er, når I kommer hjem igen, det er, når I ringer til hinanden, og så videre, så videre. Så siger vi dags, og vi siger farvel. Der er ikke ret meget følelse i det her. Men der er et element i det, som er vigtigt, nemlig, du er så vigtig i mit liv, så jeg vil vælge at sige farvel til dig, inden jeg går. Se, nu kan det være, at I står op på forskellige tidspunkter. Nogle af jer står måske op kl. 6 om morgenen, eller kl. 5, og andre står op kl. 8 eller kl. 9. Fordi jeg har skiftende arbejdstider og sådan nogle ting. Og så er der nogen, som siger til mig, jamen jeg vil i hvert fald ikke vække min mand eller min kone ved at sige farvel. Men min påstand er, at det er faktisk vigtigt at gøre det. Så derfor er det godt at stå op og lige rulle rundt og sige, giv vedkommende et kys på kinden, eller hvad der nu ligger nærmest, og så sige farvel min skat, nu tager jeg på arbejde, eller hvad det nu man siger. Altså den her goddag og farvel, hilsen er lidt vigtig. Så hvis der kommer gæster på besøg, så kunne I jo ikke finde på at undlade den her hilsen, vel? Det kunne I jo ikke. Det kan godt være, at I ikke overfalder dem med en hel masse goddag hilsener, men alligevel så kommer vi ind, og så kigger I i øjnene på dem, og så siger I, dags, velkommen, vi hilser. Så på den måde gør vi faktisk, hvis du ikke siger goddag og farvel til din kone, vedkommende vigtigt. Vi ved bare, det er vigtigt, når der kommer nogen på besøg, for at de skal føle sig velkommen. Sådan er det også med os. Og selvom jeg siger, nej, det er vi blevet for gammel til, vi ved godt, hvor vi har hinanden, så er det sådan, at den lille diamant, man lægger på den vægt, der hedder, jeg har valgt dig til som det vigtigste. Så dag så farvel. Det skal vi bruge tid på. Den næste del, den hedder informationer. Det vil sige, at jeg giver informationer om, hvad det er for nogle oplevelser, jeg har haft, hvor jeg er henne, hvor jeg har været henne i dag, og hvor jeg ikke har været henne i dag, og så videre. Ikke fordi jeg skal stå til regnskab, men igen, som du er så værdifuld for mig, så jeg vil gerne give dig en information om mit liv. Det kan vi blandt andet bruge lidt tid på, den her halve time om dagen, hvis det nu er det, vi gerne vil. Det tredje element, det hedder så tanker og meninger. Altså vi har tid til at drøfte sager med hinanden. Og det kan være i forhold til børn, og det kan være i forhold til job, i forhold til venner, i forhold til kirke, i forhold til hus og have og farver og hvad ved jeg, at vi har tid til at drøfte tingene med hinanden. Så de her 3 elementer i vores ægteskabelige kommunikation, den her ægteskabspyramide eller kommunikationspyramide, dem er det jo ikke så mange følelser i som sådan. Jeg ved godt, at når vi kommer til tanker og meninger, så kan der være mange følelser i det, fordi vi kan have forskellige tanker og meninger om tingene. Men generelt så er det jo ikke sådan,
at det her personlige islæt, det kommer op. Vi siger lidt, vi snakker lidt, vi har en tanke og mening, vi siger dag, så vi siger farvel. Og det vil sige, at de 3 første elementer i en kommunikationspyramide er ikke de vigtigste, men de må være der alligevel. Det er lidt på samme måde, når man lægger ingredienser, og man skal bage en kage, så skal der forskellige ingredienser i. Det siger min kone i hvert fald. Og hvis jeg så tænker, men der er så kun lidt i, og det hopper jeg helt over, så bliver det til et andet bagværk. Og nogle gange er det jo de bitte små ting, som har den helt rigtig store effekt. Så det er jo ikke sådan, at jeg står og siger, skidt med de 3 vinkler her. Nej. Husk dags og farvel. Husk informationer. Og det kan godt være, at du tænker ved dig selv, jamen, han eller hun er jo et helt andet sted i sit univers, så det kan vist ikke interessere dig. Jo, fordi når vi informerer hinanden, så er formålet ikke først og fremmest informationen. Formålet er først og fremmest at sige, så stor betydning har du for mig, så jeg vil dele mit liv med dig. Det er det. Og det skaber værdifølelse. Nogle af jer har sikkert mødt, det kan være ægtefælle, det kan også være venner, som kommer og siger, prøv at høre, jeg har lyst til at fortælle dig lidt, er det okay? Og så fortæller man om noget meget personligt, og så tror jeg, I vil opleve, at så får I en følelse af at være værdifuld for det menneske. Det giver sådan en god følelse. Vi er glade, når vi kommer hjem. Ikke fordi vedkommende har det skidt, men fordi at vedkommende ville betro mig noget så dyrebart. Det er det, det handler om her. At vi informerer, fordi jeg ønsker, at du skal være en del af mit liv. Det her kan vi finde ud af alle sammen, fordi det handler ikke om følelser. Men det handler om, hvad det er, der er sket i dit liv i dag. Så kommer vi ned på det 4. felt her, og det hedder faktisk følelser. Nu har jeg sagt lidt om sådan generelt, at mænd har det svært med følelser, men vi opdager alligevel, fordi vi har følelser, selvfølgelig har vi det, og vi har også lige så mange. Det tager længere tid at komme i kontakt med dem. Det betyder, når det drejer sig om det følelsesmæssige univers, så er vi ikke så meddelsomme. Men vi må gerne øve os lidt her i den her sammenhæng, fordi at det er også en del af limen. Og det er det felt her, det hedder følelser, og det felt, det hedder åbenhed, ærlighed og maskerne lægges. Det er de 2 felter, som er hovedlimen i vores parforhold. Fordi det er her, jeg træder helt ind foran dig, og er til stede som mig selv. Og der, hvor jeg kommunikerer på det niveau, hvor jeg er åben, hvor jeg er ærlig, og hvor maskerne lægges, der er det, at vi kan lime sammen. Se, hvis jeg skal lime nogle brudflader sammen, så skal de passe til hinanden, for ellers så brister elementet med det samme. Det vil sige, at de skal slibes til på forskellige vis. Hvis der nu er 2 stykker træ for ellers så kan limen ikke hænge sammen. Der kan man sige, at de nederste 2 elementer her i kommunikationspyramiden her, det er det, som sliber elementerne til, så vi kan lime sammen til en helhed. Og det vil sige, at hvis jeg ikke giver mig et plads til at fortælle lidt om mit følelsesliv, hvordan jeg har det med mig selv, og også hvordan jeg har det med at være gift med dig, og hvis jeg ikke er åben og ærlig, så kommer der urenheder imellem os, kan man sige. Altså, igen, hvis jeg tager 2 stykker træ, jeg skal lime sammen, og så drysser jeg nogle små sandskorn imellem, og så limer jeg det sammen. Det holder ikke. Det kan godt ske, at det holder et stykke tid, og det kan også godt se, at det ser ud, som om det er limet rigtig godt sammen. Det holder bare ikke. Det brister, fordi der er nogle fremmede elementer inde i de her stykke træ, og så holder det ikke. Altså holdbarheden er ikke. Derimod, hvis det er rene brudflader, så holder det kolossalt meget. Sådan er det også i et ægteskab. Der hvor vores kommunikation bevæger os ned i det med følelser, det med åbenhed, ærlighed og maskerne lægges, der bliver overfladen rengjort, så vi kan lime sammen til en helhed. Og det holder. Det holder. Som jeg har nævnt efterhånden adskillige gange, så drejer det her sig ikke om at bruge timelange drøftelser. Det drejer sig om at være til stede, hist og pist i vores liv. Og hvis vi bruger en halv time om dagen på den her snak, og vi bliver gode til at tale om hinanden, så kan vi faktisk passere forbi hinanden ind i stuen og sige en sætning hver, og få den her følelse af nærhed og oplevelse af at høre sammen, og glæden ved, at vi hænger sammen. Fordi der er en forbundethed i forvejen, som gør, at nu kan selv nogle små sætninger for dig gøre noget ved mig, som er rigtig godt. Så det er der, vi skal prøve at bevæge os ned i. Så Don Paul, som har udarbejdet den her pyramide her, han siger jo, at hvis vi skal have et rigtig godt parforhold,
så skal pyramiden se sådan ud. Og det vil sige, at hilsen er den del, vi bruger mindst på. Og information er næste mindst, og tanker og meninger tredje mindst. Og det er det med følelser, det med åbenhed og ærlighed og maskerne lægges, vi skal bruge mest tid på. Og det betyder, at hvis vi bruger den her famøse halve time, så skal vi prøve at bevæge os ind i det, som hedder åbenhed og ærlighed og maskerne lægges. Sådan har jeg det, sådan føler jeg det, sådan oplever jeg det i mødet med dig. John Paul han siger også, når han har lavet undersøgelser omkring det her, at en gennemsnitspyramide ser ikke sådan ud. Det gør den i begyndelsen, når vi er nygifte, og de første 5, 6, 7 år, indtil den første 7-årskrise træder ind. Så ændrer det sig. Så en gennemsnitspyramide, siger han, som udspringer af en over 10 års ægteskab, den ser anderledes ud. Den ser anderledes ud. Her får vi dækket vores grundbehov, nemlig at blive set og hørt og anerkendt. Det her med, du er værdifuld for mig, og jo, det er lykkes for mig at gøre dig rask. Men en gennemsnitspyramide, siger han, den ser sådan her ud. Og det er jo en lille smule chokerende, synes jeg. Jeg har ikke sådan været inde og nærlæse hans undersøgelse nærmere, men det er hans konklusion, at det er sådan. Og det er jo blandt andet, fordi vi har travlt med rigtig mange gøremål, så derfor er det meget ud af ind ad døren, derfor kommer vi meget til at sige dags og farvel til hinanden et utal af gange. Og det gør heller ikke så meget stadigvæk, vi gør det, og informationerne de kommer også sådan lynhurtigt. Men det, som er problemet, det er jo, at det med følelser, åbenhed, ærlighed og maskerne lægges, bliver der næsten ikke tid til. Fordi hvis vi alligevel kun har lige 3 minutter sammen, så er det meget lettere at bevæge sig i de første 3 niveauer, end i 4'erne og 5'eren. Jeg kan ikke lukke op for nogle dybere ting, hvis vi kun har 3-4 minutter sammen. Jeg skal bruge længere tid, jeg skal bruge flere minutter, jeg skal måske bruge en halv time, før jeg kommer dertil. Og så hopper vi helt over det. Og hvorfor gør vi det? Jo, fordi hvis jeg sender et følelsesmæssigt signal til dig, og det ikke bliver taget imod, så er det bliver til en konflikt her. Uanset hvad jeg siger. Uanset hvad jeg siger. Uanset om det er noget kritik, jeg siger til dig, eller det er en kærlighedserklæring, jeg siger til dig. Bliver den ikke taget imod, fordi det er ikke tid til, så vender den tilbage til mig selv og bliver til en konflikt, som jeg ikke kan bære. Så vælger vi i stedet for at være tavse. For på den måde at sikre os. Og så skaber det godt nok ro jo, men det er snyd. For det skaber ikke ro på sigt for værdifølelsen. Den slides stille og roligt, og hvis jeg ikke får fyldt på igen, så er det sidst, så er den fuldstændig tom. Så bare et eksempel. Et par kom til mig, og de var travle mennesker, og det var kendt i menighedsliv. Det var nogle af lederne i menigheden, og folk var glade for dem, og de stod frem som et godt forbillede. Grunden til, at de kom, det var fordi, at han havde været sin kone utro. Og da vi så kom til at tale om det, så viste det sig jo, at de netop ikke har været nede i niveau 4 og 5 her. De havde haft travlt med rigtig mange gøremål, og da vi kom helt ind til benet, så var det lige præcis, at hans følelse af at være mand i hendes liv var mislykkedes, for hun havde så travlt, så hans følelse er mere og mere overflødig. Og så pludselig er der en sekretær, som sætter sig foran ham og genskaber værdifølelsen ved at udtrykke glæde over at være sammen med ham. Og så går det galt. Så mister han sin forstand, kan man sige, sparker benene væk under ham, for pludselig kommer følelsen af et behov for at være værdifuld væltende som en lavine og sparker alt fornuft væk. Og han var totalt chokeret bagefter, fuldstændig. Gik hjem og fortalte det til sin kone med det samme, som selvfølgelig også blev chokeret, og så kom de. Men hvad var det, der var sket? Jo, de havde et godt ægteskab, og de har rigtig travlt, og det gav mening, og det var kirke, og det var samfund, og det var børn, og det var en hel masse andet. Men de havde så travlt, så der hvor værdifølelsen opstår, nemlig i niveau 4 og 5, de nederste 2 her, den var væk. Den var væk. Der var ikke tid til åbenhed og ærlighed. Og så kom der en, som havde tid, og genskabte følelsen af værdifuldhed i hans liv. Og så fordi den var fuldstændig tom, så bliver det bare fyldt på den følelse, og så mistede han evnen til at kunne orientere sig. Man kan sige, det har nok været bevidst alligevel. Nej, det var helt klart ikke bevidst. Han vågnede først op, dengang han havde været i seng med den her kvinde. Det var der, han vågnede op. Fordi at
det, som han fik ud af mødet med hende, var så kolossalt positivt, så at han mistede evnen til at sige fra. Så det er selvfølgelig et skræmmebillede, men det er ikke jeg kunne nævne mange, fordi jeg har haft mange af den slags. Og det er for at sige, at når vi kommunikerer med hinanden, så vil vi have en tendens til at komme ned i det felt, den her pyramide, som den ser ud nu her. Og her er det jo, at her føler jeg mig ikke set og hørt og anerkendt. Det gør jeg ikke. Her føler jeg mig lidt overflødig. Livet kan godt give mening på den måde, at jeg er betydningsfuld. Og som jeg har nævnt, hos kvinden er det ofte børnene, hos manden er det ofte jobbet. Jeg har jo kvinder, som kommer, som siger, nu er den sidste af mine børn rejst hjemmefra, siger hun, og nu føler jeg mig uendelig tom og uden betydning. Fordi hun har hele sit liv har været betydningsfuld ved at passe sine børn. Så derfor lad os lige prøve at blive en lille smule chokeret over det her, og så prøve at spørge os selv, og det er også den udfordring, jeg har til sidst, hvordan ser jeres pyramide ud? Og igen lad mig understrege, det drejer sig ikke om timelange samtaler, det drejer sig om, at vi har så lang tid til hinanden, så jeg kan nå at opdage, hvis jeg er kvinde, at jo, jeg er valgt til som første prioritet i dit liv, og jo, som mand, det har lykkes for mig at give dig en god tilværelse. Jeg føler mig lykkelig. Se, lidt forskelligt, som jeg har nævnt, kvinden taler ud fra sit hjerte, manden taler ud fra sit hoved. Forstået på den måde, hun siger, jeg føler, og han siger, jeg tænker. Hun formulerer sine følelser og sine problemer, det er hun bedre til end ham, og han siger, jeg tænker. Og det er fint nok, vi er bare opmærksom på, at der er den her forskel. Så hvis fruen siger, hvad føler du, så skal du bare sige, jeg tænker at. Og det er fint, og det er godt, og det er som det skal være. Det betyder jo, at der er forskel på vores måde at kommunikere på. Og det kan være så stor forskel, så vi synes, vi taler forbi hinanden. Og så skal vi lige standse op, fordi du kan godt mærke, hvis du bliver talt forbi. For så bliver du enten lidt ked af det, eller også bliver du lidt irriteret, eller så får du lyst til at trække dig. Så ved du, vi kommunikerer ikke på samme niveau. Og så skal vi ind og have fat i, hvad er det egentlig, der sker. Hun siger, jeg er, og han siger, jeg kan. Hun løser problemer ved at tale om dem, og han løser dem ved at komme med løsningsforslag, efter han har tænkt godt over det. Så I kan se, det er 2 forskellige måder at være menneske på. Og hvorfor nu sådan? Har Gud ikke tænkt sig om? Jo, det har han virkelig, fordi det betyder jo, at når vi nu er så forskellige, så er det netop, at vi kan favne vores børn i alle disse mange udfordringer og behov, fordi vi netop er forskellige. Den ene ikke kan dække, det kan den anden dække osv. Så det er jo godt. Og, som jeg også har nævnt, vores forskellighed skaber grundlag for, at vi udvikler os. Hvis man går ind og studerer lidt kinesisk, så har jeg ladet mig fortælle, at krise, det er 2 tegn i kinesisk, og det ene tegn betyder fare, og det andet tegn betyder mulighed. Og det er rigtigt, de af jer, som har været igennem kriser, og overlevet dem, og kommet ud på den anden side, vil sikkert kunne sige, hold da fast, den krise, til trods for den var så ubehagelig, har alligevel haft den årsag, at vi holder mere af hinanden end nogensinde før. Ja, det betyder, at hun siger relation, og det betyder, at han siger præstation. Vi skal bare kende forskellen, og det er okay, den er forskellig. Det betyder nogle gange, at altså, det er dig, der er på banen som mand, og nogle gange er det dig som kvinde. Så er der de her kommunikationsniveauer, som jeg har lige nævnt lidt løsligt, at hun kommunikerer ud fra et samhørighedsplan, det var det, jeg nævnte for jer, og han kommunikerer ud fra et hierarkisk plan. Og det er så det, jeg nævnte, der skaber konflikt. Alle er lige, det vil han også sige, at alle er lige. Bestemt. Generelt vil han sige det, forhåbentlig vil han sige det, men dybt inde i sit sind, der kan han ikke lade være med at skabe et hierarki. Jeg læste en bog omkring det her med kommunikation, og den fra en amerikaner, og hun skrev netop, at prøv at lægge mærke til, når at piger leger sammen, at der opstår ikke et hierarki, men når drenge leger sammen, så opstår det her hierarki meget hurtigt. Og den der øverste hierarki, det er den, som kan fortælle de sejeste historier, eller prøve det, der er mest sej, eller kan prale mest, eller hvad det kan være. Og lynhurtigt falder de ind i det her hierarki. Og det findes altså, og det er i os. Relationen er impulsen for hende, og igen, orienteringen eller præstationen er impulsen for ham. Det betyder, at
når en gruppe kvinder er sammen, så er det ikke det, der bliver sagt, det er det vigtigste, men det er fællesskabet, det er det vigtigste. Hos vi mænd, vi orienterer, og derfor kan vi lettere huske, hvad vi talte om. Det var nemlig Citroën og Volvo og Ford og whatever det nu er. Det er sådan nogle faktuelle ting. Det er jo sådan, at hos hende, der er tavshed lidt pinligt. Hos mænd, der er det naturligt. Fordi hvis vi ikke har noget at orientere om, så siger vi ikke noget. Hvorfor skal vi så sige noget? Så siger vi bare glor ud i luften og nyder stillheden. Og det er fint nok. Og prøv at lægge mærke til en ting mere, det er jo, at hvis så en mand, lad os sige bare det et eller andet eksempel, fordi han er så præstationsorienteret. Hvis en bil punkterer, så bliver i regnvejr, så bliver kvinden siddende inde i bilen og venter på, at der kommer en mand forbi. Og så kommer manden forbi og siger, at han skal ikke skifte hjul, men man kan næsten få en fornemmelse af, at det den kloge, den snyder, den mindre kloge. Og så siger hun, jo, det må du gerne. Hvis han så ikke kan skifte hjul af en eller anden grund, så siger han ikke, det her kan jeg ikke finde ud af. Han kommer med en eller anden søforklaring på, hvorfor det ikke kan lade sig gøre. Det er lidt det, som jeg siger. Mænd laver ikke fejl. Vi har svært ved at erkende vores begrænsning langt hen ad vejen. Hun siger, lad os tale om, hvad vi føler, og han siger, lad os tale om det, som jeg tænker. Ja. Nogle stikord, når vi så kommunikerer med hinanden, for ikke, at det her skal blive konflikt. Punkt 1, tal for dig selv. De her vi-sætninger kommer ind, når vi har været i kirke, måske her, og kommer udenfor, og manden han skal skynde sig hjem til håndbold, eller hvad det kan være, så kommer der nogle gode venner forbi og siger til konen, kunne du ikke tænke jer at komme ud og drikke eftermiddagskaffe hos os? Og så hører manden pludselig sige, jo det vil vi gerne. Nå, det vil vi godt. Altså vi er sådan, vi kan let komme til at sige vi, når vi er par. Men prøv at sige jeg. Det er krænkende at være i en dialog, hvor vi siger vi. Fordi vi er aldrig ens, vi har forskellige meninger. Det er lidt som om, okay, jeg har ikke min egen mening, så nu jeg sidder bare og bliver som den anden. Så tal for dig selv. Det du mener, sig jeg. Det kan også godt være, at du kan finde på at sige man. Siger du man, så er det fordi, du er bange for en konflikt med din ægtefælle. Så siger du ja, man kunne da også godt sige at. Men hvem er man? Så derfor er det igen vigtigt at sige, tal for dig selv. Det hedder, jeg kunne da godt finde på at sige at. Den anden, det er, bed om det, du vil have. Det er det her med, sig det. Jeg kunne godt tænke mig at, og jeg har brug for at, i stedet for at vente på, at den anden opdager, hvad du har brug for, så bed om det, du vil have. Det er sådan, det er der, den frie kommunikation, den opstår imellem os. Det tredje, det er, nægt at give det, du ikke har lyst til at give. Så det er jo ikke god kristen etik, vel? Der er det jo, at vi skal opgive os selv, og så i stedet for at sige, jamen nu gør jeg så det alligevel. Er det så forkert? Nej, det er det ikke. Men det, som ofte sker imellem os, når vi kommunikerer, det er, at jeg siger ja og mener nej. Og hvis jeg siger ja og mener nej, så vil jeg nogle gange forholde mig til det, som jeg har sagt ja til, konfliktfyldt eller tilbagetrukken. Og det betyder, at jeg er typisk måske lidt sur og lidt tvær i det, jeg går ind i. Og det betyder, at det bliver faktisk ikke en god oplevelse. Så jeg skal ind og mærke, har jeg lyst til det her? Det har jeg ikke. Så skal jeg ind og være ansvarlig. Så jeg siger nej, det vil jeg ikke, hvis jeg mener det. Og ja, hvis det er sådan, jeg har lyst til at give dig en gave. Jeg har ikke lyst til det selv, men jeg siger ja alligevel. Så har jeg taget det hele og fuldt ansvar for det ja. Så kan jeg ikke tillade mig at være sur over konsekvensen af det. Hvis vi skal ud og gå en tur, og jeg tænker, at det bliver nok regnvejr, men jeg siger ja alligevel, og så begynder det at regne undervejs, så vi bliver våde, så kan jeg ikke tillade mig at sige, det var også dig, som fik os ud i det her elendige vejr. Jeg tænkte nok, inden vi gik hjemmefra, at det var regnvejr. Jeg skulle godt nok også have sagt nej, og så videre, og så videre. Niks. Det er drengen, det er barnet inde i os, som snakker nu. Nej, jeg skal ind og sige, jeg har sagt ja til at følge med. Okay, så bliver det regnvejr. Det er der ikke nogen ting at sige til. Sådan blev det. Det er mit ansvar med det ja. Jeg er helt fuldt til stede. Så det betyder det. Nægt at give det, du ikke har lyst til at give. Det betyder, det er dit ansvar med det ja og det nej. Giv fuldstændig meddelelser, ikke bare halve. Det er sådan, der hvor der er lidt konflikt, så kommer vi lidt med halve meldinger. Ja, men vi kunne da måske også... Så kan man stå der, og så fuldfører den anden sætning. Eller tænker, nu har jeg fuldført den.
Så det er hele meddelelser igen. Det her ja, at ja skal være et ja, og et nej skal være et nej. Undgå undskyldninger. Ja, hvad er nu det for noget? Må vi ikke sige undskyld til hinanden? Jo, det som jeg mener, når jeg siger undgå undskyldninger, det er, at vi må ikke bruge det som proppen i en flaske for at få lukket en konflikt. Så vores 2 efternøler derhjemme, Simon og Miriam, der var det sådan, at Simon han syntes en gang imellem, det var sjovt at drille sin lille søster, og så en gang imellem så gik hun i kødet på ham med en vildskab uden lige. Og så sagde han, undskyld, sagde han. Og det var som om, det virkede ikke rigtigt på hende, og så hun gik i kødet på ham alligevel. Og så siger han så til mig, at det kunne ikke være bekendt, for jeg har jo sagt undskyld. Altså lidt forstår, jeg ved ikke, hvor han har lært det hen, men lidt forstår sådan, at hvis jeg siger undskyld, så snakker vi ikke mere om det. Og det er faktisk en af vores konfliktløsningsmodeller, fordi det er mindre smertefuldt at bevæge sig hen i det felt, der hedder undskyld, end at gå helt ned i bunden og få skidtet med, som ligger dernede og roder. Og det gør jeg blandt andet ved at sige undskyld. Og det er det, jeg mener. Hvis du har forbrudt dig på en eller anden måde i forhold til en ægtefælle, og ægtefællen er vred, så skal det tales færdigt om det først. Så skal du tage ansvar og give hele meddelelser osv. Og når det så er færdigt, og I sidder der, og du kan mærke, at nu er det snakket færdigt, så siger vi det. Undskyld. Kan du tilgive mig? Men ikke før. Så det gør ikke noget at tøve lidt, indtil vi har fået det her snakket igennem, før undskyldningen kommer. Jeg tror, I vil kunne mærke os, hvis der kommer en ægtefælle og siger til dig, ved du hvad, det er gået op for mig, at det var forkert, så undskyld. Så tror jeg, at de fleste af jer vil have en følelse af, okay, nu må jeg ikke bringe det på banen mere så. Men det kan altså godt være et par grimme ting, du har lyst til at sige alligevel, men det må man bare ikke længere nu, for nu er det blevet sagt undskyld. Og det er ikke godt at lukke det ned. Det skal have sprog, fordi at vi kan faktisk ikke lukke det ned. Det sætter sig et eller andet sted ned i os, og så siver det ud som noget andet. Det kan godt være, at det er noget fuldstændig skørt, men så siver det ud som noget andet, jeg er utilfreds med, fordi jeg ikke fik det snakket igennem. Så vent med at sige undskyld, indtil du mener det. Tal ikke om fortid og fremtid, men tal om nutid. Se igen, når vi ikke har det så godt med hinanden, så kommer vi til at tale om dengang, og så kommer vi til at tale om når nu at. Og det vil sige, at vi taler slet ikke om os. Vi taler om universet rundt omkring os. Og det er faktisk at bevæge sig i de første 3 niveauer i den her samtalepyramide. Det er nemlig tanker og meninger, og det er informationer, men det er ikke os. Så derfor fører det os ikke sammen. Så vi skal tale om os 2, ikke om fortiden og fremtiden, men det betyder ikke, at vi ikke må have drømme, for det må vi jo gerne, men vi skal ikke bare leve i drømmene. Når nu at så. Når jeg nu får det job, så. Når jeg nu får den lønforhøjelse, så. Når jeg nu får det hus, så. Nej, vi skal tale om os. Vi skal tale om os. Det der Gud er til stede, og han vil være sammen med os der. Gå fra det generelle til det specifikke. Så en lille sætning, min kone kan finde på at sige, jeg er træt af at rydde op efter alle her i huset. Og så er det en godt spørgsmål at sige, hvem taler du om? Jeg taler om dig, siger hun, det er kun dig, der bor her. Nej, det var dengang, der boede en hel familie hjemme. Og så kunne det komme sådan sætninger. Det kunne der også på forskellige vis komme nogle sætninger, hvor jeg bliver irriteret på alle. Vi bruger også, det kan også være for eksempel, at kommer din søn måske hjem, og så siger han, jeg gider ikke gå i skole længere, fordi der er ingen, der gider lege med mig. Det er sådan, kan I høre, det er en generel sætning. Og det kan vi også finde på at komme som voksne, når vi kommer hjem til vores ægtefælle og siger, jeg gider ikke være sammen med dig, for simpelthen alting er galt. Vi kommer sådan nogle generelle bemærkninger. Hvis det nu er din søn, som kommer hjem, hvad gør vi så typisk? Jo, ved ham, så siger vi typisk, nej, det passer jo ikke, fordi, at, prøv at høre, jeg kan huske, at Kurt Berg, Søren Tordt, Gunnar Panner, Anders og Bo Bernjørn, jeg siger ikke, det har været overlege med dig. Altså vi pointerer, hvad gør vi så? Så flytter vi os væk fra konflikten, og over til et andet sted, hvor vi tænker, det er mere behageligt at være. Men det dur bare ikke. For han er der, hvor han har en følelse af, at der er ingen, der gider lege med ham. Og så er vi nødt til at blive der og sige, okay, hvem gider ikke lege med dig? På samme måde, når det er simpelthen, du er utilfreds med alting. Du brokker dig kun. Alting er bare galt. Så er det, at vi skal være specifikke og sige, jeg har brug for, at du er specifik. Hvad er det, du mener, når du siger, at jeg er utilfreds med alt?
Hvad er det, du mener, når du siger, jeg er altid pessimist, eller så videre, så videre. Og det her specifikke, det løser op. Hvis det var din søn, du siger, hvem gider ikke lege med dig, så vil han sikkert igen sige, ingen. Okay, men hvis du nu skal nævne en, hvem gider så ikke lege med dig? Peter, siger han så. Okay, og så snakker vi om Peter, og han er også dum, og så videre, så videre, så videre. Og så når han er færdig med at snakke med Peter, så siger du til din søn, okay, hvem er det så ikke, det heller ikke gider lege med dig? Og så vil han sikkert sige, det kan jeg ikke lige huske, siger han, men jeg skal også lige. For der var kun Peter, men Peter spredte sig i hele feltet som et følelsesmæssigt univers, og skabte følelsen af, at ingen gider lege med mig. Og sådan sker det også med os som par, når jeg siger, at jeg bruger du og dig og aldrig altid. Det er røde lamper, der lyser, og så skal vi tilbage til det specifikke og sige, hvad er det, du siger, når du siger, at du er træt af at rydde op efter alle i huset? Hvem er det, som roder? Hvad er det, du siger, når du siger, at du er også altid pessimist? Hvor er det, du oplever min pessimisme? Og så videre, og så videre. Vi går fra det generelle til det specifikke. Det giver den gode samtale. Det giver muligheder. Ja, står jeg til hjernen fra at lytte til din krop. Det er jo lidt lettere for en kvinde end for en mand generelt, medmindre vi er altid det modsatte. Men det betyder ikke, at vi skal slå hjernen fra, men det betyder en gang imellem. Skal vi prøve i stedet for at mærke, hvad vi føler, og ikke bare være fornuftige. Vi kan blive så fornuftige, så vi kommer til at gøre vold på os selv. Og hvis nu at jeg som manden i huset derhjemme har det kan være en sætning eller en adfærd, som jeg har lært hjemmefra, og som min kone siger, at jeg føler mig simpelthen nedgjort, når du siger det her, så kan det godt være, at den tanke har jeg slet ikke haft, for det var sådan, vi talte med hinanden derhjemme. Men hvis hun så skal være fornuftig, så er det, hun skal sige, nå okay, men så er det mig, der er noget galt med. Og det er her, hvor at hjernen skal slås fra, og så i stedet for at sige, men der er altså en rød lampe, der blinker nu. Så når du taler sådan til mig, så får jeg den her følelse af ikke at være respekteret. Og så skal vi prøve at snakke lidt om det, hvad så det der sker, siden den følelse opstår. Og det betyder ikke, at nu skal du tage ansvar for den andens følelse, men nu skal vi igen gå over i det specifikke. Ja. Spørg om mindre, hvorfor, og mere, hvordan og hvad. Det er bare sådan en lille teknisk specialitet. Hvis du ikke forstår, hvad der bliver sagt, så ikke sige, hvorfor det? Det er sådan ofte sådan lidt nedgørende sætning, men i stedet for, hvordan mener du? Ja. Se, sidste dias det er så, nu får du lige 1 minut, og det er til at tænke om jeres kommunikation i ægteskabet. Hvor er det, I synes, I bevæger jer? Du synes, ikke tal for mig selv, hvor er det, du synes, at du er? Sid lige og reflekter 1 minut her, og så gem det i din hukommelse i en af kasserne, du kan finde igen. Og så prøv på et senere tidspunkt, i dag måske, at prøve at sige, jeg synes egentlig, vi bevæger os mest i det felt der. Ja. Og så har jeg skrevet, jeg har længe villet fortælle dig, det betyder bare, at jeg længe vil fortælle dig, hvilke af de her niveauer, jeg synes, vi bevæger os mest i. Så I får lige 1 minut fra nu. Ja, husk lige at notere det, og så I kan måske begrunde det, og så er det vist en middagspause. Jeg ved ikke, om du skal lige sige noget. Ja, takk Kirsten. Nå er det så døvre.
Og